Velkommen til MarketTimerDK og til en lynhurtig snak om lakseaktier. Hvis nogen af jer har haft lakseaktier og har haft dem her over det seneste stykke tid, så vil datoen her omkring den 28. og 29. september nok stå øh, forholdsvis lysende klart i jeres hukommelse som noget, der gjorde ondt i porteføljen. Øh, det hele faldt. Øh, nu har jeg lige forstår, over ved her, den faldt lidt mindre end de andre øh, her den 28., men så kom der så gengæld fald den 29. Grunden til de her fald er, at Norge har besluttet sig for, eller det er ikke endeligt besluttet endnu, men der er snak om at lave sådan det, man kalder en grundrente grundrenteskat, mener jeg, de kalder det. Og det er i store træk noget, hvor man siger, at dem der producerer noget ud fra det, der er alle fælles ejede, vand og vind osv., der skal en ekstra skat på. Og det betyder, at vindkraft og vandkraft og forskellige ting bliver beskattet hårdere, hårde, og det gør laksene så også, fordi de hører til i havet, og ja, det er alles. Det er ikke endelig besluttet endnu, og man har vidst, at der var et eller andet i gang, sådan under overfladen, men ingen har vidst helt, hvad det var. Og det kom, må man nok sige, dem jeg har snakket med i hvert fald, blandt andet Helge Larsen på Bro Investor, som jeg ved meget om laks, som siger, at det her det kom som noget af en bombe. Der var ingen, der havde regnet med, at det her det, det blev så voldsomt. Så vidt jeg lige kan forstå, så er den nye, denne her grundrende skat, svarer reelt til, at beskatningen af de her selskaber stiger fra omkring 22 til 62 procent, hvilket er, er ret voldsomt. Det der så selvfølgelig sker, det er, at hvis det bliver vedtaget, og det er der ingen, der ved endnu, men hvis det bliver vedtaget, så er hele forretningscasen omkring de her lakseselskaber væsentligt dårligere. Og man kan blandt andet se, at der er en del japanske investorer, som er gået ind i det her til blandt andet sushi osv. Og de er meget, meget nervøse og er ved at snakke om at trække sig ud. Og under alle omstændigheder, når et land går ind ud af det blå, og tredobler en, en, en beskatning af en, af en bestemt sektor eller industrigruppe, så må man nok gå ud fra, at i, den, i de kommende år, så vil det blive noget sværere at finde øh, eksterne investorer, altså fra udenlandske udland, investorer til et land, øh, i det at folk vil sidde og tænke, jamen hvis de kan finde på det her en gang, hvad kan de så også finde på? Nå, men lad os prøve at kigge lidt på graferne, fordi det er jo det, jeg gør mest i den tekniske analyse del. Og det skal sige, at jeg skal på ingen måde sige her i dag, om man skal købe eller sælge de her laksa for det aner jeg ikke. Det vi kan kigge lidt på, det er, hvordan graferne har opført sig indtil. Og der er lige en, en lille spændende ting, fordi hvis vi kigger på bare lige en tilfældig, vi kan kigge på Greek her, så kan vi se, at den dag her, den 28. september, hvor nyheden kom, der faldt den med 26%, og alt det andet her, det faldt også med 25-30%. Bakkefrost faldt ikke helt så meget. Det var her den 28. Den faldt kun 5,6 procent. Den blev trukket lidt ned sammen med de andre laksaktier. Men det er fordi, bakkefrost er bosiddende på Færøerne. og der var den her beskatning ikke nær så høj. Og som de andre er bosiddende i Norge, og det var der, den nye beskatning kom, så var det dem, der blev ramt hårdest. Men dagen efter der var færøerne så ude og sige, jamen de vil nok følge med og lave noget lidt i samme stil, eller i hvert fald snakke om det. Og det var så der, Bakkefrost den tog sig endnu en tur ned. Nu er de så ude og sige, at bare rolig Bakkefrost er en af de største arbejdspladser på færøerne, så træk lige vejret, det bliver ikke så slemt osv. Og øh, det gør altså i dag, der stiger øh, bakkerfrost med næsten 8%. Grunden til, at lige nævner det, det er fordi, at på et eller andet tidspunkt kommer der selvfølgelig nogle nyheder omkring noget af nogle af dem, der er bosiddende i Norge. Og hvis de kommer ud og så siger, ja, bare roligt, vi mente det faktisk ikke rigtigt alligevel, det var bare lige en strøg tanke, det var et eller andet, så vil vi formentlig se nogle ret store stigninger i de her Laks aktier. Men det her det er en af grundene til, at jeg personligt som regel aldrig laver sådan teknisk analyse som jeg investerer ud fra, på det, man kalder nyhedssensitive aktier. Det er laks normalt ikke, vil jeg sige. Det er mere biotek og så videre. Men lige pt, der er laksene også i den kategori, fordi at øh, folk de sidder og lytter på jungletrummerne, og skulle der bare komme det mindste, den mindste indikation på, at den norske regering ikke vil gøre det her alligevel, at de fortryder, jamen så vil vi formentlig se, laksaktierne de springer temmelig højt op. Kommer de til gengæld ud og siger, at vi holder fast i det her, så vil vi nok se niveauet her holde, eller øh, vi skal længere ned. Nu får vi se. Så det er sådan, havde nær sagt, næsten som at slå pladt eller krone øh, det her, og det er altså ikke noget, jeg normalt begiver mig af. En lille spændende ting er, at for eksempel sådan en som Grik her, lige præcis røg ned i de niveauer, som den har været nede og teste en masse gange her, det er jo sådan noget som en teknisk analytiker, som jeg holder øje med. Hvis vi kigger på det historisk, så kan vi, så kan vi se, at der er det, at laks ofte hen over sommeren øh, falder. Det, det, det er sådan historisk set, og så nu her, når vi når omkring den her tid, frem mod nytår, så begynder de at stige igen. Det gjorde de også øh, her i år, så skete der det, at faldet er accelereret, og det er blandt andet fordi, øh, at laksesektoren er temmelig, hårdt ramt på både energi, det er transport, det er forskellige ting. Der er også en masse foder. Ligesom der i landbrug, så er der også en masse foder her, der bliver ramt, både af inflation og, og mangel på, på foder osv. Så, så faldene har været kraftigere, end man så normalt lige ville tilskrive det. Og så kom der så selvfølgelig det hug herned. Og så kan man sige, at teknisk analyse kunne på ingen måde forudsige, at det her, det kom. Øh, det, det, det her, den her store dag med fald. Hvis nogen påstår, at de har en eller anden model, der kunne, der kunne teknisk set ud fra grafen, kunne forudsige, at det her det vil ske, så er de, ja, i hvert fald i min bedste overbevisning, fuld af løgn. Men, øh, vi, I kender jo min strategi, fordi jeg har jo sådan, jeg må kun købe aktier, der er i grønt zone, og vi ved, at for at de er i grønt zone, der skal RSI på ugegrafen være over 50, og aktien skal klare sig bedre end det generelle marked. Det er ret simpelt. Der er ikke noget magisk i det. Det kan alle sådan set gøre. Jeg har bare fået farve sådan en indikator til det hernede. Så i den her lange periode, for eksempel ved Greek Seafood, der måtte jeg gerne købe. Men så begyndte der at ske noget, fordi et af mine salgssignaler, det er jo, når vi har den, den gule linje her, det er et 20-dages glidende gennemsnit. Og når en aktie den begynder sådan for alvor at bryde ned, I kan se, at den er nede og teste en masse gange her, men når den begynder at bryde ned, enten her, når den sådan for alvor bryder langt ned under, eller ved det her, hvor den går op og tester og bliver afvist, så går jeg ud. Så under alle omstændigheder, så vil jeg være gået ud af Greek Seafood her op omkring de 130. Det var jo fantastisk i det her tilfælde. Der kunne sagtens have været nogle tilfælde her, måske en gang i marts, eller det kan være, at der har været tidligere tilfælde, hvor jeg er blevet sendt ud af aktien, efter den så har trendet videre. Det er jo, kan man sige, bagsiden af trend following, det er, at når der kommer en indikation på, at en trend måske er ved at vende, jamen så går jeg ud, og så kan den vende rundt og fortsætte. I det her tilfælde vil jeg ved Greek Seafood være kommet ud heroppe i 130'erne et eller andet sted, og dermed undgået noget nær en halvering af aktien. Kigger vi på Leroy, så er det i store træk samme billede. Den har faktisk været i rød zone siden øh, maj måned. Øh, og kigger vi på dagsgrafen, så kan vi se, at den bryder ned igennem 20 dages glidende gennemsnit, op og teste her fra og bliver sendt ned af endda lige inden earnings. Så jeg var med temmelig stor garanti, hvis jeg havde været inde i den, så havde jeg været gået ud her omkring 78-80 stykker, og har ikke haft et, et købsignal siden, og så er den altså også blevet skåret midt over, blevet halveret. Det vi skal huske at sige her, det er jo så, at hvis de på et eller andet tidspunkt begynder at stige, så kommer jeg jo ikke ind ved bunden. Øh, der vil jeg jo måske først komme ind sådan et eller andet sted her i 60'erne. Så det er jo ikke fordi, at øh, hvad skal man sige, jeg får hele effekten, eller undgår hele det her øh, fald. Jeg kommer jo så først ind, når den har bundet ud, måske på et eller andet tidspunkt. Så øh, jeg kommer ikke og påstår, at jeg kan komme ind på bunden, for jeg aner ikke, hvor bunden er. Må vi i store træk det samme, vi kan se, at. Vi fik de første sådan helt massive salgssignaler heroppe i 230, det var tilbage i juni, og nu er de så i 142. En ting, man kan overveje, det er, de her bevægelser i relativt okay likvide aktier, der skal jo være en del sælgere, der står og presser dem ned, og man kan have den mistanke, og det er ikke noget, jeg ved noget om på nogen som helst måde, men det norske marked er lidt mere Wild West end det danske for eksempel. Og jeg skal ikke kunne afvise, at der har siddet nogen heroppe, og haft en forholdsvis god øh, fornemmelse, måske endda information om, at der ville komme noget af det her, eller der i hvert fald blev forhandlet om det. Og det er det, vi tit ser, eller ofte ser ved, ved teknisk analyse, det er, at grafen begynder at fortælle en historie, inden historien reelt bliver øh, offentlig, og informationerne kommer ud, fordi nogen ved noget. Det har jeg ingen belæg for at sige, at der er tilfældet her. Jeg siger, at muligheden kan være der. Men øh, vi skal selvfølgelig heller ikke beskylde folk for noget, som, øh, som, som man ikke kan bevise. Jeg siger bare, at ved næsten alle, ja faktisk alle de store øh, kæmpe krak, jeg har øh, sådan studeret igennem tiden, det kunne være Enron i USA tilbage i tiden, det kunne være, øh, det kunne være OV Bonker øh, osv. der så man en klar tendens til faldende toppe og faldende bunde, længe inden der kom et reelt krak, og at det gik op for folk, her snakker vi om svindel. Det kan så være, det er fordi, at der var nogen, der var kloge nok til at gennemskue, at det her det var svindel, eller at de mente, regnskaberne var, øh, var, for dårlige. Men det kan også reelt være, at der var nogen, der vidste noget, der begyndte at sælge ud, så de undgik tabet. Under alle omstændigheder, så fortæller grafen os temmelig meget. Salmar kan vi lige tage med. Øh, den begyndte at give øh, salgssignal heroppe omkring i 670. Så har den ellers kørt sideværs rigtig, rigtig længe, uden rigtig at give et godt købsignal på dagsgrafen, og så er den altså nu skåret ned i 384. Austerfold Seafood øh, gav salgssignal heroppe omkring i 139 øh, og er nu nede i 72. Så I kan se, der er ikke noget magisk i det at gøre. Jeg kigger ganske enkelt efter, om der begynder at være en struktur, der viser, at den trend er brudt. Hvis det er det, så sælger jeg. Og i det her tilfælde, der kan jeg jo hive det ene eksempel frem fra det andet, der viser at det var en god idé. Man ville også sagtens kunne tage for eksempel her og sige, jamen her vil jeg være blevet skudt ud her i 114, hvor efter aktien så fortsatte op til 146, og så var jeg blevet, kan man sige, snydt af markedet, så kan det være, at jeg er gået ind heroppe, eller i sted, for, så at gå ud med et lille tab senere. Hvem ved? Nu er jeg ikke inde i dem, så det var ikke så relevant. Under alle omstændigheder, så skal de jo være i grøn zone herovre, før jeg overhovedet må købe. Den sidste, hvis vi lige kigger på den med bakkerfrost, så begyndte den faktisk at give saltsignal tilbage i oktober sidste år, og så har den ikke rigtig været interessant for mig siden. Så under alle omstændigheder, så ville jeg have været ude af den i et års tid herovre, fra 740. Erne. Øh, og så herned øh, taget næsten en, en halvering, eller i hvert fald 40% fald her. Og øh, der vil gå lang tid inden, at jeg øh, rent teknisk er interesseret i nogle af de her aktier igen. Så det var lige en hurtig gennemgang af det, og det er ikke for at skulle sidde og spille klog og sige, at jeg kunne have regnet alt det her ud i bagklogskabens ulideligt klare lys. Overhovedet ikke. Jeg kan bare sige, at den model, som I jo kender, for jeg har lavet beskrevet den i forskellige videoer herinde på kanalen de sidste hvad, 12 år efterhånden, der ligger videoer, masser af videoer på, på kanalen, der viser præcis, hvad det er, jeg gør. Der er intet øh, på den måde raketvidenskab i det. Og de her modeller viser jeg ville ikke have været inde i laks Temligt øh, temmelig længe. Videoen her er selvfølgelig kommet, fordi en masse har spurgt, kunne jeg have forudset det her og så videre, og det kunne jeg ikke. Men jeg kan sige med garanti, jeg ville ikke have ejet de her aktier de sidste halve til hele år, fordi der var ikke nogen trend, øh, der var andre aktier, der trendede bedre. Det var alt for nu. Jeg håber, det giver mening. Skriv, kommenter og så videre, enten på YouTube eller Facebook, hvis nogen af jer har kommentarer eller idéer omkring det her. Det var alt for nu. Pas godt på jer selv og jeres penge derude. Hej hej.